Hej alle sammen. Jeg er stadig i Hablok, men i morgen, der tager jeg til Motueka, som ligger i nærheden af Nelson. Og hvis jeg synes, jeg piller lidt ekstra meget med mit hår, så det fik jeg lidt klippet i dag. Så kan ikke lige lade være. Så har jeg fået købt forskellige smykker. Jeg var nemlig inde i Picton i dag, som er en lille havneby, som også er den by, hvor man sejler med færgen fra Sydøen til Nordøen. Jeg har blandt andet købt de her øring. Det var så ikke i Picton, det var for et par dage siden med sådan en lille, sådan smykkebutik, der lå sådan lidt væk fra en vejen til. Oh my god, jeg er velformuleret i dag. På vej til noget, der hedder Pelleris Sound. Det er, at jeg var i Pelleris Sound, fordi at jeg var til noget, der hedder Waterways. Og det er, hvor at du er to mænd om sådan en lille motorbåd. Og så får du selv lov til at styre den, og så er der en guidebåd. Og fordi jeg var alene, og de andre var der et par, så fik jeg lov til at køre i guidebåden. Så det var ret skægt. Så fræsede vi ellers rundt derude på sundet og så nogle bugter, som var rigtig, rigtig flotte. Det kommer der også nogle videoer med. Og nogle super søde mennesker. Vi havde en rigtig, rigtig snaksalig guide, der hed Lester. Og så var der to par. B2 fra England. Angie og Steve. Og Deep, tror jeg han hed. Han så som om han var inder. Og Sara. Ja, hun hed nemlig også Sara. Det var det. Hvad har jeg ellers lavet? Jo, jeg var på Queen Charlotte Track her i går. Og det var rigtig, rigtig flot. Og det har jeg også nogle videoer med, som jeg nok også skal forsøge at få lagt ud så hurtigt som muligt. Hvad har jeg ellers? Jeg vaskede mit tøj, og det gik lidt galt. Så nu er min berømte solhat, den stribede der, den store. Den er skrumpet lidt. Og den kom til at affarve min hvide trøje en smule, så der er nogle lyseblå plamager. Men ja, den farver jeg bare igen, så kan man sagtens bruge den. Ja, jeg skal til Motueka, fordi at jeg skal på sådan en langt trek i Abel Tasman, som, hvor jeg også var op til det der seal swim, som jeg talte om tidligere. Og der skal jeg så være i 5 dage, og så skal jeg videre til Westport-bane bagefter. Ja, det er Westport. Det var Greymouth oprindeligt, men så blev det ændret til Westport. Og jeg håber på et tidspunkt, jeg kan komme ud og rafte lidt. Det kunne være fedt. Men det er der så ikke så meget af heroppe nordpå, men så længere ned sydpå, tror jeg. Ja, det var vist det, jeg havde at fortælle for den her gang. Eller ej, jeg havde en roommate i en årgang. En kanadisk pige, der hed Heather, men hun smuttede så i dag, hun skulle til Kaikoura. Og så var der sådan en mand, der har sovet inde ved siden af, som snorker så højt, at vi kunne høre det gennem væggen, både mig og Heather. Og jeg kunne lå der om natten og bare sådan et, hold nu op, en eller anden stik vokser op i næseborene på ham, eller et eller andet spark til ham, gør noget. Ja, men det er jo det, der sker, når man bor på hostel. Det skal jeg faktisk. Godt stykke tid endnu. Hvis først, når jeg når til Harst, at jeg skal bo i telt igen. Men jeg overvejer lidt, hvis det bliver meget regnfuldt dernede, og så have teltet til, hvis det ikke regner. Og så ellers så sove i bilen. Fordi den kan faktisk, jeg fandt ud af, at sædet kan faktisk lide rigtig dejligt tilbage, så det er super. Ja. Og Simone, hun har fødselsdag, og det skal jeg lige sige tillykke, for jeg ved, hun ser de her videoer. Og ja, jeg håber, det går godt med jer alle sammen derhjemme, og I må endelig skrive kommentarer til videoerne ind på Facebook, hvad du lige kan finde på. Så skal jeg nok læse det og være glad, muligt svare. Vi snakkes ved. Hej hej.